Hej derude, og velkommen til min kanal, helt nye kanal. Det er jeg mega spændt på. Det har jeg ikke prøvet før, så I må bære over. Det bliver jo en kanal, hvor det er bare mig, og hvor at, jeg vil tage jer med på min rejse. Jeg har jo været i gang noget tid. Det er der rigtig mange af jer, der ved. Der kan også være nye, der kommer til, som ikke rigtig kender mig. Men jeg hedder Kitte, og er 49. Jeg bliver faktisk 50 lige om lidt. Og kommer til at dele mit liv, min rejse. Jeg har været i gang med Herbalife jo, som Herbalife coach i noget tid. Og har fået mega gode resultater. Og kunne rigtig godt tænke mig nu at give den et nyk igen med nogle nye resultater. Og det er der, hvor jeg tænker, det skal du være med på rejsen. Så jeg kommer til at dokumentere den. Og det bliver ligesom nu fuldstændig uden filter. Jeg kommer ikke til at stase mig ud til at gøre noget som helst. Andet end at vise jer den jeg er. Lige nu er jeg ude at gå med Callie. Hun er der. Så lige fra starten her, jamen der er det faktisk bare mig. Og I kommer til at dele, jeg kommer til at dele, hedder det, min rejse. Og jeg kommer ikke til at lave en masse takes på mine videoer hver dag. Det bliver det, I ser. Og helt sikkert ikke særlig god til det. Men det finder vi ud af, og det finder jeg ud af hen ad vejen. Det tror jeg bliver skide godt. Så lige nu, der handler det egentlig om forberedelser. Det er jo stadigvæk jul. Lige nu filmer jeg den her video den 27. december 2025. Tænker, at 2026 skal starte mega powerful. Og det betyder egentlig, at det er der, vi giver den fuld skrald på nogle nye resultater. Som sagt, så har jeg de sidste år fået rigtig gode resultater, men vil rigtig gerne give den skrald igen. Og det vil jeg, fordi at jeg er nået til et fantastisk sted i mit liv, hvor jeg lige om lidt bliver 50. Men jo også ramt noget, der hedder overgangsalder. Og det er sådan en forunderlig størrelse, som jeg også kommer til at dele lidt med jer. Hvad gør den med mig, og hvad gør den med mine resultater? Og hvordan kommer jeg igennem alligevel? Fordi det kan du sikkert også. Helt sikkert også. Så det er noget af det, jeg også kommer til at tage jer med på rejsen omkring. Fordi overgangsalder er jo også noget af det, som trigger i forhold til vores resultater og i forhold til mine resultater. Så er der alle mulige andre ting, der spiller ind. Men jeg vil de næste sådan dage her lave nogle små glimts og nogle små videoer til at fortælle jer lidt mere om, hvem jeg er, og hvorfor jeg gør det her. Det er jo sådan, når man har ramt den alder, som jeg er ved at ramme lige om lidt, 50 år, så er der rigtig mange, der spørger, hvordan har du det med at blive 50? Og ved I hvad, jeg har det fantastisk. Jeg har aldrig følt mig sundere, jeg har aldrig haft det bedre på rigtig mange punkter. Og på nogle punkter ikke særlig fantastisk. Og det er også noget af det, jeg vil tage jer på rejse med, hvorfor. Og hvad er det, der gør, at ting nogle gange bliver lidt komplicerede, og nogle gange bliver ting lidt anderledes, end det man havde troet, det skulle være. Men ja, jeg glæder mig helt vildt til at blive 50. Det er jo bare tal. Det handler jo om, hvordan jeg har det, og hvordan min krop har det, og hvordan mit hoved har det. Tingene hænger sammen. Det er jo både ens mindset og ens fysiske tilstand, der gør, at man har det godt. Så ja, jeg er en af dem, der glæder mig helt sindssygt til at fylde 50. Jeg havde en kusine, der hed Lone, som døde, da hun var 34. Og der stod jeg og var lige på vej til at blive 30. Så det er faktisk ved at være 20 år siden, for der havde jeg Julie inde i maven. Og Julie, hun bliver 20 lige om lidt. Så det er ved at være 20 år siden. Der fyldte jeg jo 30 og fik sagt et eller andet om, at det var da ikke særlig rart at skulle fylde 30. Hvor min fætter, altså Lones bror, siger til mig,
Men Kitte, har du tænkt over, hvad alternativet er? Hvad hvis du ikke bliver 30? Så jeg har tænkt lige siden, hver evig eneste år, har jeg tænkt, fedt, at jeg bliver et år ældre. Så jeg forsøger faktisk at embrace det her med, at jeg bliver et år ældre. Kan alligevel laver du? Nu sidder du fast i et træ. Tosset hund. Ja. Vente. Og jeg tror bare, at det her med at blive et år ældre hele tiden, det skal vi være mega taknemmelige for. Det er i hvert fald sådan, jeg har valgt at se på det, at det her med taknemmelighed, det kan noget. Fordi vi bliver sgu bare gladere af at være taknemmelige hver eneste dag. Så det er det, jeg lever efter, og det, som jeg forsøger at være hver eneste dag. Taknemmelig for mine børn, taknemmelig for mit liv, taknemmelig for den vej, så jeg nu har valgt at gå. Og kan det blive bedre? Ja, det kan det helt sikkert. Er det godt nok? Det er det lige nu. Og bliver helt sikkert bedre og bedre for hver dag, der går. Så derfor har jeg intet problem med at blive 50. Fordi det er en del af rejsen. Og jeg tror, at det er noget af det, som jeg vil dele med dig på min nye kanal her. Så jeg vil forsøge ikke at lave alt for lange videoer. Til gengæld bliver der nok mange af dem. Og så kan du kigge med, lytte med. Og stil gerne en masse spørgsmål, fordi det er jo også en del af det. Skriv til mig, hvis der er noget, du tænker, det der kunne jeg helt vildt godt tænke mig at vide noget om. Fordi det bliver videoer på forskellige tider af døgnet. Alt efter, hvad jeg lige laver, og hvornår det lige passer. Men jeg vil i hvert fald de næste par dage lige prøve at give jer lidt en intro til, hvem det er, jeg er. Og hvorfor det er, I skal kigge med her på min nye kanal. Og hende her, hun er jo en stor del af mit liv, fordi at hun er min gode ven. Og det kan helt sikkert noget. Så jeg håber, at du bliver hængende. Og igen, stil nogle spørgsmål hernede. Lad os gøre det lidt levende. Så skal jeg prøve at give jer det af mig selv, som jeg kan. Det er i hvert fald det, den her kanal er til. Fordi jeg ved jo, at om nogen, med alt det, jeg har været igennem mit liv, at det nogle gange er en kamp. Og det er det, jeg vil forsøge at vise, at det ikke behøver at være. At det ikke behøver at være en kamp. Og det skal ikke være surt. Det skal være nemt og enkelt og simpelt. Og det er egentlig det, jeg gerne vil have, vores liv skal være. Det skal være nemt og simpelt. Og også derfor... Ej, må jeg se en sol nu. Det er fantastisk. Så, stay tuned. Så kommer der lidt flere videoer, måske allerede senere i dag. Hej hej!